Jeg fik selvfølgelig et kæmpe ar i panden med 16 stænger hen over næsen og så videre, og gik med forbinding, jeg ved ikke hvor længe, men som sagt, jeg har altid løbet mest, og tog faktisk kun cyklen for at have lidt afveksling i det. Jeg hedder Ole, jeg er 64 år og er gået på efterløn og er far til 5. Jeg har et udmærket godt forhold til cykler. For eksempel hele min skoletid, der cyklede jeg jo skole hver evig eneste dag. Jeg havde 3,5 km til skole hver dag, så jeg har kørt meget på cykel. Helt klart. Og har også, da jeg var ganske ung, været med i de unge cykelløb for øvrigt, som Frederiksborg Amtsavis, de afholdt det. Det ene år i Hillerød, det andet år i Helsingør. Jo, der har jeg også været med. Jeg kan ikke huske, hvor mange, men det var et halvstort arrangement, da det kørte. Nej, jeg bruger ikke cykelhjelm. Jeg ved godt, jeg burde bruge cykelhjelm, fordi det er jo, hvis man ligger og styrter, så er det rart at have cykelhjelm på. Men jeg bruger ikke cykelhjelm, og det er nok, fordi jeg kører så lidt på cykel, som jeg gør. Og har også været ude for en ulykke på et tidspunkt på cykel. Det er derfor, jeg har der i panden. Så det har måske også en lille årsag. Jeg var ude at cykle en tur og kommer kørende og skal overhale en bil ude ved Gadevang. Og pludselig drejer jeg bilen til venstre, mens jeg er ved at overhale den om at trække ind på fortovet og kommer ind i et stakit og lander lige på panden med fuld fart på. Det har også nok gjort lidt til, at jeg ikke cykler så meget, som jeg har gjort. Det kunne faktisk have gået grueligt galt. Det kunne have brækket halsen, men jeg overlevede. Jeg kan godt lide at cykle. Man får set lidt af Guds natur, og det er godt for helbredet. Ingen tvivl om det. Men den ulykke der har nok gjort måske lidt, at jeg ikke cykler lange ture, som jeg gjorde før i tiden.